Hej alle sammen og hjertelig velkommen tilbage til kanalen. I dag der skal jeg investere den første del af mit SU-lån, og jeg kommer til at investere omkring 20.000 kroner i 4 forskellige aktier, hvoraf 11.000 kroner altså er for den første del af mit SU-lån. Som jeg har talt om før, jamen så er det rigtig svært at finde gode aktier til meget attraktive priser i det nuværende marked. Vi ser i USA, hvordan tech-aktierne bliver ved med at stige, men de handles også til meget høje værdisætninger. Og ved at handle de her aktier med meget høje værdiansættelser, jamen så påtager man sig altså en meget stor risiko. Og hvis man så investerer i de her aktier med meget høje værdisætninger for sit SU-lån, ja, så påtager man sig altså en rigtig stor risiko, og det har jeg altså ikke tænkt mig. Jeg har derfor valgt at investere i 4 aktier, som er mere defensive, og som jeg mener handles til en attraktiv pris lige nu. Så den første aktie, som jeg har tænkt at investere mit SU-lån i, jamen det er Carlsberg-aktien. De seneste 5 år, jamen der har Carlsberg næsten ikke rykket sig, den er næsten gået i 0. Og det skyldes jo blandt andet først de udfordringer, de havde i Rusland, hvor de mistede en masse penge, fordi de var nødt til at lukke deres forretning ned i Rusland. Derudover så har fedmemedicin forårsaget en frygt i fødevaresektoren, hvilket også har ramt Carlsberg meget hårdt. Men Carlsberg er også en defensiv aktie, som har steget stabilt i mange år og har givet et stabilt udbytte. Så igennem Simply Wall Street analyseværktøjer, der kan vi se, at Carlsberg er dybt undervurderet. De mener igennem deres discounted cashflow analyse, at Carlsberg skulle ligge til en værdi på 1967. Og kan man så sige det med 100% sikkerhed? Nej, det kan man ikke, fordi at hvis Carlsberg ikke møder analytikernes forventninger om fremtidig indtjening, så vil den ikke være de her 1967 kroner værd per aktie. Men det, der kan retfærdiggøre af mest, at Carlsberg-aktien er undervurderet, det er den stabile indtjening og profit, virksomheden har. Modsat mange af de tech-virksomheder, hvor at fremtidig indtjening det er beregnet ind i aktieprisen nu. Noget, som jeg også byder mærke i, det er, at Carlsberg handles til en PE, der er lavere end dens konkurrenter. For eksempel ser vi også Royal Unibrew med en earnings growth på 6,97%, der handles til en lidt højere PE end Carlsberg, men som har 12,12% i earnings growth. Ifølge Simply Wall Street, der handles Carlsberg også til en PE på 15,1, som er under dens fair PE på 16,3. Samtidig, jamen, der ser Carlsberg ind i en indtjeningsvækst på 12,1%, hvilket passer meget godt med fødevareindustrien, og en omsætningsvækst på 5,3%, hvilket faktisk er bedre end fødevareindustrien. Det, der er det mest bekymrende aspekt af Carlsberg lige nu, det må være deres gæld. Deres gæld, den har de øget betydeligt på det seneste, og lige nu kan deres short-term assets ikke dække deres short-term liabilities. Og når man også tænker på de høje renter, vi ser lige her nu, jamen så er det 100% en ulempe for Carlsberg. Vi ser dog den europæiske centralbank sænke renterne, og det siger de også, at de vil gøre de fremadkommende år, og det kan selvfølgelig være en fordel for Carlsberg, når de har lånt så mange penge. Så den første aktie, som jeg vil købe, det var Carlsberg-aktien, så lad os gå ind og købe Carlsberg-aktierne. Jeg køber 7 Carlsberg-aktier til en kurs på 768. Og således, jamen der gik vores handel på Carlsberg-aktierne igennem. Lige nu, jamen der ligger alle investorerne deres penge i tech-sektoren i USA. Men hvis vi skulle gå ind i en økonomisk recession, eller vi kommer til at se en AI-boble, jamen så vil der ske en sektorrotation mod de mere defensive aktier, ligesom Carlsberg. Carlsbergs produkter, jamen det er klassiske forbrugsgoder, som folk køber lige meget om økonomien ser dårlig ud, eller hvorvidt der er en AI-boble. Hvis vi skulle se en større markedskorrektion,
jamen så vil Carlsberg højst sandsynligt være rimelig upåvirket, da den er en defensiv aktie. Man kunne da måske se stigninger, fordi at investorerne i stedet for vil lægge deres penge i Carlsberg, som er en defensiv aktie. Nummer 2 aktie, som jeg har tænkt mig at investere i, det er Expand Energy, et amerikansk olie- og naturgasselskab. Expand Energy, jamen det er efter min mening en meget undervurderet aktie. Aktien den handles til en forward PE for 2026 på kun 10 og en PEG ratio på 0,57. Efter sidste regnskab, jamen der steg Expand-aktien med lige omkring 3% efter de slog forventningerne, og samtidig sagde, at de fremover vil have lavere produktionsomkostninger ved naturgas. Den næste aktie, som jeg købte, jamen det var Expand Energy, og vi sidder igen i Simply Wall Street analyseværktøj, og vi kan se, at de igennem deres discounted cashflow analyse får en fair value på 265. Og det man kan sige om Expand Energy, jamen det er, at de vækster mere end konkurrenterne i branchen. Deres indtjeningsvækst per år, jamen den står til 25% mod markedets 11,6, og deres omsætningsvækst står til 7,8 til markedets 3,2, og den har en højere PE end konkurrenterne. Men hvis vi kigger på fremtidig indtjening og dens forward PE for næste år på 10, jamen der vil jeg mene, at Expand Energy ser meget billig ud og attraktiv ud. Dertil, hvis vi kigger på deres financial health, jamen så kan vi jo tydeligt se, at deres financial health ser meget pæn ud. De har en debt to equity ratio på 27,6%, og det er faktisk meget lavt i forhold til, hvad vi ellers ser i olie- og gassektoren, fordi at det tager nogle rigtig, rigtig store investeringer, og derfor bliver man nødt til at låne penge for at foretage de her olieboringer og gasboringer. Nummer 2 aktie, som jeg gerne vil købe op i, jamen det er Expand Energy. Så lad os få købt aktierne i Expand Energy. Vi køber for lige knap 6.129 kroner i Expand Energy. Og som I kan se, jamen, så gik min handel altså igennem der. Så vil Expand-aktien være upåvirket af en økonomisk recession? Højst sandsynligt ikke, men den vil til gengæld højst sandsynligt kunne stige under en AI-boble, der bristede. Under dotcom-boblen, jamen der så vi mange olie- og gasselskaber stige upåvirket af AI-boblen, der sprang. Og det skyldes simpelthen, at de her olie- og gasselskaber, jamen de handler til meget lave værdiansættelser, og de har en stabil indtjening. Jeg køber også Expand Energy, fordi jeg ikke har nogen olie- eller naturgasselskaber i min portefølje, da jeg mente, at tech-selskaberne her på det seneste har været mere attraktive, men den situation har altså ændret sig nu. De sidste 2 selskaber, som jeg har tænkt mig at købe op i, det er 2 selskaber inden for specialforsikring. Og det første selskab, det er Ryan Specialty Holdings, og det næste, det er Ategrity Specialty Insurance. Jeg har altid investeret mest i vækstaktier, og derfor har jeg også fundet de her 2 selskaber, der har en betydelig vækst i forhold til den branche, de opererer i. Den tredje aktie, som jeg vil købe op i, det var Ryan Specialty Holdings, så vi går ind og køber op for lige omkring 4.500 kroner i denne aktie. Vi trykker køb og placerer ordren. Og så blev vores aktier i Ryan Specialty også handlet. Ryan Specialty Holdings er faktisk ikke et normalt forsikringsselskab. Ryan Specialty Holdings er mælere og agenter for forsikringsselskaberne. Det vil altså sige, at når verden bliver mere risikabel og forsikringspriserne stiger, jamen så kan Ryan Specialty Holdings tage større gebyrer og dermed tjene større profit. Noget, som jeg også har bidt mærke i, jamen det er, at Patrick Ryan, som er founder af Ryan Specialty Holdings, jamen han ejer også 10,7% af aktierne i virksomheden,
og han har over flere omgange på det seneste købt op i virksomheden, hvilket jeg ser som et positivt tegn. Med en forward PE på 20 for næste år og en organisk vækst på 15% er det her utrolig imponerende for et selskab i en så defensiv sektor som forsikringssektoren. Den sidste aktie, som jeg gerne vil tale om, det er Ategrity Specialty Insurance, som er et small cap forsikringsselskab fra USA. Selskabet det handles kun til en PE på omkring 20 og en forward PE på omkring 13 for næste år, samtidig med at den handles til en price to book ratio på 1,5. Samtidig så forventer Ategrity Specialty Insurance at vækste både omsætningen og indtjeningen med 30% per år de næste 3 år. Med den vækst og den værdiansættelse kan jeg kun se denne aktie som undervurderet. Disse to aktier, de vil højst sandsynligt klare det bedre end det bredere marked under en recession eller når AI-boblen brister, da forsikringsbranchen er en meget defensiv sektor, da folk selvfølgelig skal have deres forsikring lige meget hvordan økonomien ser ud. Tak fordi I så med, og husk at like og subscribe, og husk at I kan følge alle mine handler inde på Nordnet under profilen Kurskrigeren. Vi ses i næste video.